Det er så for 0-1 i Esbjerg. Hvorfor får vi ikke noget med herfra? Jamen, det gør vi ikke, fordi vi ikke scorer på vores chancer. Altså, vi spiller rigtig, rigtig skidt i de første 6 minutter, men de sidste 84, der spiller vi rigtig godt og skaber virkelig, virkelig mange chancer. Så det er så simpelt, at det er fordi, vi ikke scorer på vores chancer, fordi alt andet, det gør vi egentlig til perfektion, synes jeg. Så bortset fra ineffektiviteten foran kassen, så er du meget tilfreds med spillet, eller? Ja, altså som sagt, så kommer vi kommer rigtig skidt ud, ikke? Vi er jo ikke over midterlinjen de første 5 minutter, ikke? Og så scorer de et udmærket mål, men det er vel også sådan lige efter kampen den eneste chance, jeg lige kan komme i tanke om, de egentlig har. Så jeg synes, det var vores kamp, og specielt den her leg, det synes jeg var rigtig godt spil. Så man står her, og man er rigtig, rigtig bitter, ikke? Og der bliver op lidt højt ned i omklædningsrummet, og ikke af den gode grund. Så vi er rigtig skuffet, men nu handler det om at komme videre, fordi vi har også en meget, meget vigtig kamp på fredag, som vi glæder os meget til. Ja, som du siger, meget, meget vigtig kamp på fredag. Midtjylland kommer på besøg. Hvor meget skal vi tage med herfra til den kamp? Jamen, vi kan, som jeg sagde før, vi kan tage de sidste 84 minutter med, fordi der gør vi stort set alt rigtigt. Vi lukker ned for Esbjerg, og vi skaber rigtig mange chancer. Så det, vi kan tage rigtig meget med, men desværre ikke nogen point.